Velkommen til Chili Cheese Tops Charleston med min gode ven René fra Scandi Bros. Ja. Og for fanden, bare sådan I ved det, jeg har fucking over 20 takes på det her, så nyd det her, hvis jeg laver det kort på et tidspunkt. Men ellers, vi har 40 Chili Cheese Tops hver, med nogle dejlige små røde fuckers ved siden af med bacon smag. Look at it, look! Så ligner mere sådan en chili, når man tænker over det, når de er så røde. Det gør de. Så. Og igen, vi har en masse recording klar og optænding, så jeg håber, alt kører fint. Ja. Godt. Og vi prøver, vi har ikke sagt noget om den aftale, hvor længe vi skal tage på det her. Nej, egentlig ikke. Altså, vi har bare sådan at snakke om at have en revanche over det her. Præcis. Så. Vi har bare 40 til 10 stops hver. Ja. Og så spiser vi dem så hurtigt, vi kan. Altså førhen, der havde vi jo omkring de der 30-35. Det tror jeg faktisk, ja. Ja, sidste gang. Sidste gang, ja. Og der har vi taget 40, så vi kan klare det. Og mit mål er, at jeg kan gøre det på 25 minutter. Det er dit mål. Det er mit mål. Alt efter det er fantastisk. Eller før også. Hvor tror du, kan gøre det? Åh, det ved jeg godt nok ikke. Sådan. Altså, jeg ser bare tiden anden. Sådan, ja. Hvordan? Fair nok. Jeg kender, du er beast. Og vi har sodavand og G-Fuel. Ja. Ikke ja. Sponsoret, bare lige sådan sagt. Ja, vi har så vores G-Fuel. Så, og den, som vi tager os, er en af mine yndlingsspil fra Doom Eternal. Nemlig The Demonade. Yeah. Så det kommer til at blive lidt ekstra stærk. Ja. Sådan, så er det blevet sagt. Og jeg har prøvet den. Den er stærkere, end jeg regnede med. Men den er god. Anbefaler den. Ja, jeg er i hvert fald vild med den, da jeg fik den. Ja, lad os lige poppe det shit. så god. Godt. Jamen, skal vi gøre timeren klar? Ja, lad os gøre det. Og alt ser ud til at køre fint, så det er godt. Ja. Stille og roligt. Åh, wow. Jeg er helt spændt på det her nu. Det er jeg også. Godt. Jeg prøver sikkert at holde det her 25, hvis ikke. I suck. Men så er I alle sammen også ops på, jo, eller ops på, at vi gør det sådan, at som sædvanligt, at sætte et timer et eller andet sted. Ja, skal vi sætte den her op et sted? Ja, et eller andet sted, eller en af hjørnerne. Ja, så I kan følge med. Vi skal nok prøve at gøre det så præcis som muligt. Ja. Så, men vi har vores egen lille timer også her. Ja. Men der kan være fingerfærdigheder der. Ja, lige nøjagtigt. Åh, det er spændende. Ja. Jeg ser frem til. Det gør jeg også. Jeg har ikke fået noget at spise i morgen. Så, men et eller andet sted, så synes jeg i hvert fald, at vi skal tage gå i gang. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Så jeg starter i hvert fald timeline nu. Fedt. Lad os tage den først. Bacon. Ja. Ah, det er blevet en lille smule kold. Kun lidt. Kun lidt. Så godt. Der er lidt forskel. Der er meget forskel. De andre er faktisk kedelige næsten nu. Så nok kan du sige, at de er lige bedre. Det er de. Der er meget mere smag i. Det er lidt ekstra. Look at this. Beautiful. Og den anden, lige sådan I kan se det. Cirka det samme. Bare bacon. Alle kan lide bacon. Ja. Og alle elsker bacon. Faktisk ikke så drosset, når man tænker over det. Nej, det er det faktisk ikke. Jeg er jo meget værre med, da jeg tog min Nuggets Challenge. Som desværre ikke gik helt så godt i mine øjne. Der er svært at se min kammerats video. Den skal vi ikke se, hvis du gør den. Vi linker nok den begge to ned i description i hvert fald. Jo. Det synes jeg, I skal se, fordi han klarer det fandme som champ der. Det kan også være, at vise min, men lad os bare sige, at det ikke gik så godt. Nej.
200 kroner. Samtidig. Oh, that's sexy shit. That's sexy. Jeg vidste. En af vores andre kammerater, Valu fra Scandibos, spiller faktisk sjovt nok det spil lige nu, Code Vein. Så hvis I har lyst til at se ham, så gå ind til hans kanal. Ja. Hvorfor ikke? Jeg så lige det. Det var så perfekt timing. Men hans kanal ligger også inde i beskrivelsen. Det er den lige nedenunder. Der er os alle sammen. Så kom i gang. Hvad laver du her? Drop os. Se de andre. Præcis. 10 tilbage. Så. Så, jeg er også 10. Fedt! Okay. Ej, ja, det går. Vi klarer os, men Undskyld. Vi laver en bøvse kombination næsten. Åh, fuck hvor godt, man. Ja. Er stærk? En smule. Jeg er vendt mig til det. Indtil vi er stærk. Nej, så jeg har også vendt mig til stærk mad i hvert fald. Ja. Så, hvad får du lidt? Det tror jeg gerne på. Og bare vent til, du prøver en dosepipper. Åh ja. Hvis I er nysgerrige, så har min kammerat Gordon, han har taget en dosepipper. Og der er en video på det, så den kan jeg også se ned i beskrivelsen. Hvor mange links skal vi lige sætte ned, når du tænker over det? Jeg er nødt til, vi gennemgår den her video her. Gennemgå. Men nu har vi bare nævnt det hele. Nævnt det hele. Sponsoreret af os selv. Det lyder så nemt på papir, når du så det gør det. Jeg er ikke professionel æder. Er du ikke professionel? Det tror jeg, du er. Se på mig. Jeg er lidt, en lille smule bullet, men jeg er ikke professionel. Jeg skal ud og løbe efter det her. Det er også svært til det. Faktisk ja. Jeg tror faktisk, det er osten, jeg har problemer med. Det fylder.
chilien selv, det er stærkt, men det er ikke, jeg har prøvet noget, der er værre nu, så... En ghost pepper. Ghost pepper, når du prøver den, så har du prøvet noget, der er slemt. Jeg siger sådan. Fordi, det havde jeg ikke prøvet før, jeg var så rasseslagen der også, fordi her. Dagen før jeg optog, bare lidt condition, så I ved det. Mm. Jeg har problemer med at sove dagen efter. Fordi jeg var så bange for at prøve den. Fordi jeg havde, jeg havde kun prøvet nogle jalapenos og det hele, og på pizza og det hele. Mm. Jeg havde prøvet noget, der er stærkt. Og så skulle jeg prøve den, og så tænkte jeg, skal lave en video nu. Så nu har jeg gjort, selvfølgelig, jeg kan sige. Det var slemt, men nu ved jeg, hvad jeg går ind til. Mm. Godt, tre tilbage. Ja, og jeg er lige fem tilbage. Ja. Så, men... Ja. Hvad fanden? Du prøver mig, det er svin. Bare det er fordi, jeg får til at snakke. Jeg kan søge på det. Nej. Nu kan jeg snakke. Skal jeg hente spanden? Nej. Jeg klarer mig. Jeg tror faktisk, det værste er... I forhold til knuckle chancen, osten her sætter sig overalt. Ja. For din tunge kommer til at arbejde meget. Godt. Så på sidste. Jeg vil ikke lyve. Det er ret godt med, hvis det skal være. Ja, før det er også voldsomt. For mig er det. Har jeg meget tilbage. Næste gang, så tager vi 100. Det var interessant fremover. Ej, det skal vi. Ej, men det, yes, ja. Det. Nu ser vi lige, hvordan vi klarer det her. Jeg vil altså sige, at jeg gør det her på under 17 minutter. Så, ned med den. Good luck. Jeg bare lige tykker i munden først, før det sætter. Ja. Åh! Smager godt, men åh, sluge den. Godt. Lige under 17 minutter. Åh! Oh! Wow, René. Der er du lige næsten to efter den anden. Mhm. Åh. Oh. Er det stærkt? Ikke gør noget liv. Det er stærkt. Hele min mund brænder. Men det er sådan ikke en voldsom brænd, det er sådan en svag brænding. Og så når vi drikker den her også, så får vi lige en kick up. Mhm. Oh, ja. Oh. Men jeg vil ikke sige, vi kan anbefale dem her. Ja, de røde her. Ja. De her bacon der, de er fandme gode. Mhm, det vil jeg også sige. De er meget gode. Det er en skam med tilstop med, at de blev desværre ret hurtigt kolde, efter de kom ud af ovnen. Ja, det er okay. Det er kun det sidste. Jeg er ikke vant til at starte meget, det må man sige. Nej, det er jeg ikke. Ikke efter... Nu har jeg prøvet ghostpepperen. Så har jeg prøvet noget nu, men jeg er ikke vant til at starte meget. Jeg kan alle, selvfølgelig, tilbøn karrene, stærke pizzaer og sådan noget. Det elsker vi alle sammen. Men jeg er ikke vant til at spise det. Så nu har jeg prøvet noget, der er rigtig slemt, så nu... Kan jeg godt. Ja, det var deep food. Det var deep food, ja. Åh, hvor er det snart. Det kan også sige, det her med chili cheese, så får du altså nogle brændinger. Ja. Åh, godt nu. Er det okay? Du er lidt... Var lige sådan, at ved det. Han har en lille smule røde øjne med en lille smule tårer. Meget svagt, selvfølgelig. Lidt svagt. Men det var nok, fordi jeg blev på kval. Det var bare pulveret af chili food. Ja. Ej, det er også nærmest det. Lige hos brysten. Ja. Men, fanden mand, hvor kan vi helt bekymret der? Ja, det skal du ikke være. Bare roligt. Jeg vil ikke lyve. Jeg er mæt. Hvis jeg skulle spise 10 mere, det tror jeg ikke. Samtidig. Ja! Yeah! Kom så, René. Man klarer det på under 20 minutter. Han gør det under 20 minutter. Det skal han, fanden. Det er så lige timeren. Kom så. Kom så. Tykker munden.
Slug det, drik det. Gerne med de her tallerkener her. Læg på toppen. Ja, han klarer det, kan jeg se. Fantastisk. Det er bare god tid nu. Nu har du den. Kom så. Jeg tror, jeg putter. Yeah! 20 minutter. Fint. Mund tom, han skyller af. Sådan der. Bling. Done. Nice. Nu ser vi lige, når vi editer det her, men for os er det 19 minutter og 46 sekunder og 15 millisekunder. Ja. Skal vi lige vente, så folk kan se det, eller? Nej, det er ikke behov. Der er en timer lige heroppe, så. Klarer du dig? Jeg klarer mig. Er du mæt? Jeg er fandens mæt. Jeg er rigtig meget mæt. Jeg vil faktisk sige, de her var en lille smule nemmere for mig at sluge, end nuggetsene, men jeg tror forskerne også var der, at jeg måske tog lidt at spise efter død. Jeg lavede nugget-chancen. Mm. Her i gjorde jeg ikke, så det hjalp. Damn! Det er det stærkt, der gør det. Ja. Ja. Drik du mere det her. Åh, hvor godt. Men vi klarer det. Ja, vi klarer den i hvert fald. Fandme god tid. God tid. Ja, det må man sige. Nu kan vi se tilbage på den her. Også i fremtiden. Stik den. Ja, stik den. Men hvad har du at sige til dit forsvar? Til det her? Ja. Det var legit sjovt, og jeg var legit en smule bekymret, fordi jeg aldrig spiser så mange til T-stops hver. Igen, det her var jo ikke McDonald's, så det var nogle selv købt frosten. Mm. Og jeg har kun max spist 30 sammen med dig en gang. Ja. Så spiste jeg måske kun 10 af gangen. Mm. Så, og før dem her, det var hyggeligt, men jeg var en af de sidste 10, det var det sværeste. Oh, ja. De første 20, de røg ned. Du ved, bare, jeg er sulten, jeg skal have noget. Men så kommer 10, så går det lidt langsommere, så hyggesnakker lidt. Sidste 10, der skulle jeg kæmpe meget mere, vil jeg sige. Hvis vi havde 50, der tror jeg næsten, at du siger, at jeg ikke kunne gøre det, uden at have et eller andet opkastfølelse. Åh, ja. Det går lige nu, kan jeg mærke. Det sidder lige på brystet. Så lige det bløde spot, hvor du ikke har dårligt. Hvad med dig? Hvordan synes du, det gik? Jeg synes, det gik udmærket. Jeg er faktisk overrasket, at vi gør så god tid, fordi jeg troede lidt, at jeg ville stå her en halv time. Jamen, det tror jeg også. Så jeg troede lidt sådan, ja, på en halv time. Men, ja. Men sådan, i hvert fald omkring næsten på 20 minutter, det er jeg godt nok imponeret. Det er jeg faktisk, når du tænker på, hvad du ellers har prøvet at spise. Så, og igen, jeg er meget ost, så vi får nok lidt mere problemer på det her. Tror du det? Der er meget fedt i ost. Ja. Og der er det stærkt også. Ja. Jeg har en fornemmelse, at det kommer til at være nogle interessante toilettur. Nok for dig, nok ikke for mig. Og jeg prøver lige at høre om her chanten her, men det er okay. Det behøver jeg heller ikke at vide. Det er... Ja, Er du klar? Ja. Hvad er Nå. Ja, så... Har vi mere at sige? Jamen, altså, for mig har jeg ikke andet end så meget at sige med, at jeg synes, det er meget sjovt og spændende på det her sådan, challenge her. Jo. Det var det. Og jeg synes, det var rigtig hyggeligt at have min kammerat her med. Ja, og prøv at være blevet sød. Ja, jeg prøver at være blevet sød. Det var hyggeligt. Bare sådan, jeg ved, jeg har set frem til det her i... Det er faktisk en måned nu. Bare det er så samme her. Vi snakker om det her i måneder næsten nu, og vi har bare ikke fundet en dag, der passede. Nej. Så og nu kom vi endelig til at sætte os ned og gøre det. Det er bare at gøre det. Så og det er vores første. Det er faktisk vores første gang, siden vi har begyndt at lave det her scanning vores her. Ja. Så forhåbentlig kan vi lave mere i fremtiden. Noget lignende. Det kan ikke altid være mad, det kunne også være nogle andre udfordringer at lave. Ja. Så her kommer jeg nu til en tip til jer alle sammen. Og det er, vi vil lægge en video af os selv på min Vanette. Video her og mig, Gordon, Spectro Scanning Bros. Vanette. At hvis nogen har nogle forslag, lav dem ned i kommentarerne. Mm. Hvis I har lyst til at se os drikke sodavand, æde slik, eller lave noget, lad os sige, æde 200 vindruer, gør vi også det nok? Jeg vil ikke sige, at vi gør det, men det er et forslag. Vi kigger, så hvis I har lyst til at se os
små idioter her på måske mere mig gør nok. Så gør det. Så, men ellers så ud over challenge, så ser jeg også vores gaming videoer på vores kanaler. Så, og I er også velkommen til at se dem jo. Det er jo det. Ja, vi har begge to gamers, men vi kan godt lige lave nogle udfordringer siden af. Ja. Det er jo godt. Så ja. Men indtil da, altså det har været rigtig hyggeligt at have dig på besøg. Det har det. Det er faktisk rigtig sjovt for at være det. Ja, det synes jeg også. Og nu kan vi sige, at vi har gjort det. Ja, nu har vi gjort det i hvert fald. Så. Som ting, som ikke havde gjort det for sidste gang. Åh ja. Altså nu bruger jeg den næste time til at sidde på sofaen og bare, ah, min mave! Så. Men jeg vil ellers gerne sige sådan med, at tusind tak for, at I alle sammen endelig så med. Og I må endelig like og subscribe, og så tryk på notification bell, så følger I igennem flere angående mine videoer. Yep. Og men ellers så, indtil da, så ses vi i hvert fald til næste video. Fantastisk, ja. Hej hej. Så vi ses alle sammen. Spoiler. Lækkert. Jeg kunne ikke lade være. Okay. God dag alle sammen. Velkommen til... Åh, det er forkert. Hej alle sammen. Velkommen til Chili Cheese Shop. Fuck. God dag alle sammen. Velkommen til Chili Cheese Tops Challenge. Før... Stop. Det der. Du fik mig. Okay, jeg laver en hurtig intro, og så går vi bare videre. Fordi hvis vi bliver ved, så er det fucking team herinde. Goddag alle sammen, velkommen til Chili Cheese Top Challenge. Fuck, det sagde jeg forkert. Det er så dumt det her. Når din første intro var sådan her, done. Og så var mig, syvende take nu. Jeg skal lige stoppe. Jamen skulle ikke sige dit sådan... Bye! Bye! Nej! Nice.